Patrick Mortensen får en god aflevering fra Gerard. Mortensen! Nej! Patrick Mortensen åbner sin målkonto for AGF, og top 6-takterne er tilbage for de hvide. Ind i feltet mod Duncan, og så kommer den. AGF i front her i SønderjyskE. Ja, han slår den ind. AGF er tilbage. Hvis de kvalificerer sig.